jeg sige fra Danske Andelsgartnere, og vi har været så heldige, at en række politikere har syntes, det var interessant at komme hen og diskutere haven som tema. Partiets have. Det er jo ikke et emne, man politisk normalt diskuterer, hvad det er. Men vi synes, at det er vores valg, at det må være sjovt at spørge politikere, hvad synes de, der skal være i en have? Skal der være røde roser i den socialdemokratiske have? Vejer Dannebro i Fremskridtspartiets have? Og så videre, og så videre. Nej, undskyld. Det er jo Dansk Folkeparti. Det er jo den fejl, jeg ikke må på. Tak skal jeg have. Men jeg har valgt en hel masse ting, der er stillet op i siderne, som vi går igennem senere. Det er sådan, at vi starter lige med en lille fælles sang. Og vi starter med svære på hjælp, og ikke selv en stor sanger. Herovre ved siden af Nina, hun synger for. Hvad Nina? Er I klar? Ja! Når jeg ser på skønne blomster, dukker svundne minder frem om den gamle milde gartner i mit fjerne barndomshjem. Jeg skal aldrig glemme denne dybe, rene stemme. Jeg har elsket den engang, og jeg lyttede, når han sang. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest, og lukke lys og glæde ind. Smil og sang og mange blomster, rulle frem af havens jord. Fra de høje grønne birke lød en munter fuglekor. Det var eventyrets rige for en lille bitte pige. Den var lys og god og lang, når den gamle gartner sang. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest, og lukke lys og glæde ind. Når det sker for mig, at jeg bliver både trist og kold og grå, husker jeg den gamle gartner og de ting, han troede på. Selvom sorgerne er slemme, får en sang mig til at glemme. Jeg har lært den gang på gang af den gamle gartners sang. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest, og lukke lys og glæde ind. Ja, og så må vi i gang med det praktiske arbejde. Og fra de forskellige partier, jeg har 3 partier, som jeg nævnte før, Dansk Folkeparti, I har mødt talstærk op med 2 personer. Det er Bent Bøgsted, og vi har Pia Adelsten, det er sådan det skal udtales. I får lov at starte ud. Bagefter bliver det Venstre med Pia Allerslev, og til sidst er det Morten fra Enhedslisten, som ligesom slutter af. Men inden I skal i gang, så skal I jo ligesom have en introduktion i nogle af de ting, I kan vælge at putte ind i en have. Og det er jo mange af vores typiske og almindelige ting, vi ser i haven. Vi starter herovre bænken, som symboliserer hyggen og samværet. Så har vi meget lidt kunst, men en lille kunstugle her. Vi har bålet. Og når vi kommer over på den anden side, så kan man jo vælge farven på blomsterne efter den blok, man tilhører. De blå og de røde farver. Bagved har vi stavtebedet, den blomstrende have. Ved siden af krydderurtehaven til køkkenet. Bagved dyrkning af frugt, selvforsyning. Og foran en lille kasse, der symboliserer køkkenhaven. Og igen bagved den der store sorte klods har vi regnvandshåndtering, det klimavenlige have, eller hvad det er. Og jeg glemte helt over bagved. Haven er jo også til leg, til sjov, til udfoldelse. Og det sidste, der står og gemmer sig om bagved, det er dyrene i haven.
Vi har ikke inviteret dyrene ind, men vi har taget noget, der symboliserer dyr, nogle høns, en bistade. Og det, I skal gøre, det er, I får lidt tid til at gå ind og vælge sådan en 5, 6 eller hvad I nu synes af ting, som er interessant i første omgang fra Dansk Folkepartis have. Hvad skal der være i den? Jeg glemmer selvfølgelig Dannebro, men det giver måske sig selv. og så når I har gjort det, så får I mikrofonen lov til at kommentere lidt. Og det kan godt være, imens I bygger haven, at der kommer kommentarer fra sidelinjen. Vi har herovre ved bordet, til dem, der ikke lige bygger have, de får lov at stå derovre og måske lige skyde ind med en kommentar. Det kan også være, at jeg lige bryder ind og siger, nå, det overrasker mig. Hvad skyldes det, eller andet, der man nu kan lige finde på. Så skal vi starte live? I må meget gerne komme med en kommentar først, så jeg har et eller andet at starte ind med. Ja, tak. Nu er vi fra Dansk Folkeparti, og vi er faktisk, hvad skal man sige, lidt delte, fordi at jeg kommer fra landet, hvor man er vant til at have en hektar til have, hvor der er plads til det hele, og Pia, hun er vant til det vilde kvarter, hvor der er en have på måske 6, 7, 800 kvadratmeter, eller måske lidt større. Så der kan godt være, at jeg har plads til meget mere, end Pia, hun har i sin have. Fordi når man er født og opvokset på landet, så er det jo det hele, man har. Det er både til leg, til børnene, og det er til frugthaven, og det er til hønsegården, og man har det hele. Men inde i byen, det er måske en enkelt kok, der generer naboen. Men ude på landet, hvor der er langt til naboen, der har man det hele i en have. Så det kan godt være, at det er det, der vil påvirke vores havevalg også. Jeg har lige en lille kommentar. Jeg kan godt følge dig, men så er det jo ligesom i vores land, når ressourcerne de er knappe, så må man jo prioritere. Så det bliver en del af udfordringen i dag, det er, at vi vil jo alle sammen gerne have det hele. Men hvad er det, vi skal prioritere? Og i denne omgang er det, hvad skal vi prioritere i vores have? Der er jo heller ikke uendelig meget plads. Så det er den politiske del, kommer blandt andet ind der. Hvad er det, man skal fravælge for at kunne prioritere noget andet op? Men vi skal også lige høre fra Pia fra byen. Har du en kommentar til starten? Ja, det vil jeg sige, fordi selvom man kommer fra et parcelhuskvarter, og selvom man kun har en parcelhushave, som selvfølgelig er noget mindre end den der hektar, som Bent har, så er der faktisk plads til utrolig mange ting i en lille have. Og det, som jeg tror, der er væsentligt, det er, at man hele tiden tænker, hvad er det, man bruger sin have til. Og der er vi jo individualister på en eller anden måde. Og hvad er det, man har tid til at passe? Fordi det er mindst lige så vigtigt, for der er næsten ikke noget værre end at have en have, som ikke bliver passet, for det giver bare dårlig samvittighed. Så men jeg tror, Bent og jeg, vi skal nok løse udfordringen. Jamen, så er opgaven stillet, og I kan gå lige så stille i gang. I må gerne, hvis I synes, I har noget og skal tilføje undervejs, så kom med den, men ellers får I tid til sidst at samle op. Det, I sætter ind på græsplænen, det er ligesom det, der er jeres valg. Og det, I mener, der er vigtigt i den politiske have for Dansk Folkeparti. Nej. Bare det inde på græsplænen. Værsgo. Jeg kan se, at Bent han prioriterer en bænk her, så vil jeg godt tænke mig at høre dig, Pia. Tror du, det der det er en ølbænk, eller hvad tror du, det er? Det vil være, hjemme hos mig, så vil det være en øl- og saftevandsbænk i hvert fald. Måske gin tonic i særlige tilfælde. Morten, hvad siger du? Vil du også have en gin tonic bænk, eller hvad vil du have? Eller en ølbænk, eller? Jeg tror, jeg er på samme hold som Pia her. At det vil nok være en gin tonic bænk, hvis det skal være helt ærligt. Ja, men det bliver interessant at høre, hvad Dansk Folkepartis bænk den går ud på, om det også er gin tonic. Vi har ikke det er sjovt ved personalet. Der er ikke eksamen. Ja, det er køkkenhaven. Den er plads til hektaren, det er måske lige i højbiden med dig. Det er jo interessant, nu har vi den første diskussion. Skal der være køkkenhaven, eller er det nemmere at gå ud og købe grøntsagerne? Ja. Jeg kan også tilføje, at det er jo interessant, at man fra Dansk Folkeparti vælger at tage de røde roser ind. Er man på vælgerrekruttering fra et andet parti, eller? Fagvaren, det er ikke inde midt på græsplænen. Så skal vi have æbletræ,
Nu begynder vi jo allerede at se, hvor svært det er at være politisk. Det er fint, at lægge æbler dernede. Vent en 4-6 ting at tage ind. Og nu er vi allerede oppe på at stort set have taget alle havens elementer ind. Nej. Ja, så kunne jeg godt tænke mig at høre dig. Tror du, Dansk Folkeparti de også kan finansiere alle de ting, der er sat ind her? Eller tror du bare, at de gør det for at glæde dem, så kigger på? Jeg håber da, at Dansk Folkeparti, ligesom alle andre ansvarlige partier i Folketinget, de tænker over de her ting, når regningen skal betales, så er der nogen, der skal betale. Så det håber jeg da, at de har tænkt over. Hvad siger Morten? Tror du også, de har tænkt over det? Eller tror du bare, at de fylder på for at gøre os alle sammen glade? Ja, det plejer jo at være Dansk Folkepartis logik, og så de endelig får magten, så fjerner de alligevel alle tingene, fordi så finder de ud af, at det ikke er særlig godt for folk. Jeg er mest overrasket over krydderurterne, fordi det er jo et element udefra, så det er faktisk noget, der overrasker mig mest. Det er jo ligefrem eksotisk og smagsgivende, så jeg tænker, at jeg er overrasket. Nå, nu er I færdige, og det er jo selvfølgelig spændende at høre grunden til derfor, at I har valgt, at haven skal indeholde så mange ting, og det er vigtigt for at det er lige de ting, der kan være der. Jamen altså, ser man på de ting, der er her, så er det jo ikke alt, der er her, som vi gerne vil have. Vi har foretrukket, at vi har en marguerite, vi har foretrukket, at vi har en bøgehæk. Jeg har også gerne haft en dahlia ind, som er en af blomsterne i den danske have også. Men vi har rosen, vi har hortensiaen herude, vi har krydderurterne, og vi har grøntsagerne, det kan vi i højfælde. Og så har vi regnvandshåndtering. Pia, hun gerne vil have ind, så bruger vi ikke så meget på landet. Men der skal også være plads til Pias tankegang der. Æbletræ, blommetræ, der er æbler i bunden, men det er altid i træ. Det kan man bruge, så kan man få flere frugter på et træ. Det kan også lade sig gøre. Det har vi selvfølgelig også med, og uanset om det er på landet eller i byen, så kan der stå et frugtræspekt af alt det, jeg vil gerne have respekt for at spise. Og så har vi selvfølgelig slagtebeder, og det er fordi, jeg ved, at fra min kone, hvis jeg ikke har stavlerne med, så går jeg godt og skal ud, når jeg kommer væk. Simpelthen. Og så har vi selvfølgelig havebænk og flag med hygge, hvor man har en hyggekrog. Og vi har lejrebål, hvor vi kan følge med ungerne, når vi er så store, og vi har tanken, vi spiller selv med tanken. Så det er noget, der også vil til i Dansk Folkepartis have. Og jeg tror, at Pia, hun har nogle kommentarer til også. Det, jeg egentlig bare vil sige, det er, at nu når man indgår det, så tror jeg, at det, der er vigtigt, som også lige sagde før, det er, at man har hyggesteder, et sted, hvor man kan slappe af, men man også indretter haven efter, hvad man har til at passe, og at man indretter haven efter, at en gang med nye forældre spiller, for eksempel tegnsætningsfløj, så når de kommer på besøg, så kan de tage stavlerne, der er blomster og klippe ind i en sommer, så man har noget i vaserne indenfor en krydderurte. Uanset om man synes, de kommer udefra, så er der jo helt sikkert også danske krydderurter. Vi siger, at det er også en krydderurt. Og det skal man selvfølgelig ikke sige, at det er man står og laver mad, så kan man lige på det til at få. Så det er ikke Jeg har 2 spørgsmål til jer. Det første er, at det er en tonikøl, som er en udbygning af det tredje, måske en Arla sødvinsbæk. Altså nu er det jo mig, der har mikrofonen, så jeg vil gå og påstå, at det er en gin og tonic på den ene side, og så øl på den anden. Men det afhænger sådan lidt. Ja. Jamen, jeg tror, det kommer ind på et selskab, man har. Fordi at hvis jeg og Pia, vi skulle sidde på den bænk og nyde en genstand, så kan det godt være, at Pia, hun havde en gin og tonic, men det kunne godt være, at jeg havde en rom cola. Jeg drikker ikke ret meget øl, men en enkelt øl sammen med en af vennerne eller med drengene på en havebænk, det kan der også være plads til, og det skal det være plads til. Men det kunne også være en kop kaffe. Jeg tror også bare, at vi skal omdøbe måske til kalde det rødvinsbæk. Det vil jeg også have. Det er spændende at høre, at der er så mange tanker, man vil så meget med haven. Så er det også at håbe, at man har tiden til det. Som du er inde på, så tager det jo tid at passe skarpt og købe alle de her ting. Og det er selvfølgelig også svært, men jeg ved også godt, at alt det her med situationen, gjort noget selv, heroppe i tiden, vi skal også vise, at vi ved, hvor tingene kommer fra, og så videre. Spændende. Jeg vil sige tak til jer for jeres input på, hvad der skal stå i en have, og så vil vi lige prøve at løbe til side, og så give Pia
Allerslev fra Venstre. Opgaven, hun har lidt nemmere ved at diskutere, hvad der sker i haven, tror jeg. Har du brug for, jeg skal hjælpe dig med? Ja, det er godt. Jeg har faktisk også lige fået lov til det. Men så laver vi sådan det helt tværp. Ja, så bliver det ikke så godt. Jeg kan næsten høre, at vi er i gang i nogle spændende politiske alliancer her på Folkemødet. Det er dejligt. Enhedslisten, Dansk Folkeparti og Venstre har været ude sammen om at lave en have. Men Venstre vil bruge det, tror jeg, i hvert fald. Så længe det varer, indtil Enhedslisten så over lige lidt. Bare ikke i Københavns Kommune. Der har Venstre jo ikke meget, skulle have sagt. Og Pia, hvis du skal have brug for hjælp til at holde rundt med nogle af de lidt mere tunge ting, så har du simpelthen gå med alliancen ude i en politisk her. Og efter de alle sammen, så skal vi nok stå der og stå til os. Så vi er der som backup. Så er vi klar til at spændende, så krydderurterne på det ind igen. Jeg håber meget på det her. Have lidt til at sige aftensmad, og jeg står selv og laver det. Jeg vil gerne kommentere lidt på, at det piger faktisk har højhældede havestue. Det synes jeg er lidt udvikling. Jamen sagt. Ni ska känna er välkomna PSS, European Inspiration Source. Du kan se, at Venstre prioriterer også mange ting til haven, men ikke nær så mange. Ja, Pia, du er færdig. Og vi er både været til at være Jamen, jeg har taget udgangspunkt i min egen have. Jeg elsker min have, den er præcis så stor. En have, den skal være pæn, men jeg har ikke tiden til det, og jeg synes egentlig heller ikke, det er voldsomt interessant at kunne fjerne politik og sager. Så jeg skal have noget, der blomstrer og ser pænt ud. Der er roser fantastisk, der er starter fantastisk. Rundtræer er glimrende, de er også meget både smukke og event og alt muligt andet. Og krydderurterne, det synes jeg er sådan, de holder, de kan også godt overleve lidt tid, man kan få vand og sådan noget. Noget af det, jeg har prøvet uden held i en have, eller i min egen have, det har været det der med at lave sådan nogle, køkkenhave-elements-ting. Og jeg kan bare sige, at den der glæde, som mine børn skulle have haft ved at hive et eller andet op, og når de får en gulerod på den her størrelse, så synes de bare ikke, at mor er særlig dygtig. Og det tænker jeg, så må vi gøre noget andet. Så tager vi på gårdbesøg og besøger nogen og ser, hvordan det skal gøres rigtigt. Så det her det er sådan lidt en succeshave. Det er det, jeg ved, det kan fungere hjemme hos mig. Og så er der et vigtigt element, når vi taler haver, og det er, at de skal ikke være proppet til med alt muligt. For det skal være sådan, at man kan bevæge sig. Og det er også derfor, jeg faktisk har prioriteret fodboldmålet over min gin tonic bænk. Fordi den kan jeg også, gin tonic den kan man sagtens drikke, men man sidder på et tæppe på græsset, hvis det var det, der skulle komme ind på. Så jeg vil 100 gange hellere have, at mine unger de kan løbe rundt med fodbold i min have. Og at de blomster og planter, der i øvrigt er, der er nogen, der godt kan tåle, at der kommer en fodboldplante lige ind. Så det er det, der har været vigtigt for mig. En have skal være et sted, hvor man kan hygge sig, hvor man må bevæge sig, hvor man må være aktiv, og hvor det samtidig godt kan være smukt at se. Godt lige kommentere. Jeg synes, det er interessant, at vi ved jo alle sammen, hvor travlt man har som politiker. Det er jo et job, der stort set er 24 timer i øjeblikket. Vi kommer fra Venstre, så jeg vil godt slå et slag for, at når man ikke kan noget som helst, så kan man udlicitere til medlemmer af danske handlingsgartnere. Det er faktisk en af de ting, som vi synes, at man godt kan gøre lidt mere ud af det rent politisk. Vi ved, at de alle sammen meget gerne vil komme og hjælpe, både med at fjerne udfuglet og måske ovenikøbet vil hjælpe lidt til at køkkenhave. Så det er da i hvert fald en opfordring. Så kan vi jo starte i din have, og så kan vi se, at vi kan lave en revolution derfra, og så udlicitere lidt mere. Og det er jo ikke sådan helt overraskende, at jeg går ind og siger, det kræver meget viden, det kræver meget læring, det kræver, at man hele
Samtidig er det, for at det giver det udbytte, det skal være konkurrence, det skal have en god hente produkter, der står uden at give noget tilbage. Så derfor er køkkenhaven svær, men frugttræerne er helt på det nemt. De vokser, og det er en god frugthaver, der giver god glæde. Men der er sådan en folkelighed, hvor vi spørger, kommer ikke fra supermarkedet, kan hente de her rigtig spændende, og i øvrigt, vi snakkede om det før, de her krydderurter. Den der bælge, den er stået ude ved. Så langt hen ad vejen kan de fleste krydderurter, der kan være spillet på, de vil varmere steder ved kysterne, sagtens overleve. Jeg har måske nu ikke landet kyst ned, men den anden med sådan billeder her i starten. Så det kom igen. Et spændende valg, og så vil vi lige gøre gang til sidste diskussion på banen. Michael, jeg ved ikke, om der er nogle bemærkninger i venstre lige ud af. Lige en enkelt bemærkning. Jeg tænker, at lige ud af, kunne du sætte sådan en 2-3 ord af mere politiske observans på? Er der nogle politiske valg? Jeg har helt forståelse for, at privat, og man har jo allerede gjort det meget tydeligt, at udlicitering går ind i større grad, men er der andre politiske bemærkninger i forhold til det her valg? Ja, eller måske nærmere mit fravalg, fordi jeg ved jo godt lige om lidt, så kommer min gode ven Morten Kabel fra Enhedslisten og tager regnvandshåndteringen. Jeg synes bare, at man måske også kan tænke lidt over, at i private haver er der måske en grænse for også, hvor meget man sådan kan pålægge de private haveejere. Det har jeg det fint med, at det er en kommunal opgave. Er der nogen, der gør det, så er det dejligt fint, men jeg kan slet ikke overskue, hvis det skulle til at grave hele min have op for at lave sådan noget fint regnvandshåndteringsnød der. Så det er sådan et bevidst fravalg. Det politiske tilvalg, det er det med bevægelsen. Altså det er det der med, at vi skal sørge for, at det bliver naturligt for vores børn og unge at bevæge sig. Og hvad er mere naturligt end at spille? Man behøver faktisk ikke engang have et fodboldmål. Jeg tænkte, at du lader de her op, brændestykkerne. Det er dem, der er fodboldmål hjemme hos os. Der ligger 2 i hver ende af haven, og så udgør det fodboldmål. Så lad det være indbydende for vores børn at bevæge sig, og det er uanset om vi snakker vores egne haver, eller vi snakker alle mulige andre steder, så er det det. Og så skal jeg have dit visitkort, inden jeg går hjem. Tak skal du have, Pia. Morten, passende lige. Jeg vil også godt lige have lov til. Tak skal du have. Jeg vil godt have lov til at undskylde sin spændende undervejs som lige skulle en rust. Og så vil vi snakke om mennesker op i det her folkemøde, som er stået om en mail, lige kan vælge at miste sin støtte. Det at føre samfundsvigtige debatter er blevet spændende. Det er jo mest for mens man står foran højtalen, så det stadig tydeligt i hovedet. Så råber man så spændende også om, at lige for alle haver. ESS står for noget, at de skal spille i fodbold, så er det jo alle bønder og rammer. Er det noget, vi gættede, eller er det noget, vi vidste sikkert, at det er noget, jeg tænker om nu måske? Det var noget, jeg vidste med sikkert. Jeg ved, at mine venner er meget optaget af, og også på far. Men jeg er helt sikker på, at han, hvis det var hans egen have, altså ville han have prioriteret på det. Er du ved at være der, Morten? Jeg tror, jeg er ved at være der. Så er jeg jo rigtig spændt på at høre, hvad dine bevægelser har været til lige at vælge de her 5-6-7 ting, som du sagde. Ja, det er klart, at regnvandshåndteringen, det bliver vi nødt til. Der er ikke nogen af os, der gider have vand i kælderen, så regnvandshåndtering, det er fremtiden. Og derfor bliver vi nødt til, det er dem, der gerne vil gå forrest, de skal være meget velkommen til det. Og det synes jeg er et i hvert fald vigtigt element for mig, hvis jeg skulle ikke have min have, at selvfølgelig skal være ordentligt regnvandshåndtering. Ellers så synes jeg, at temaet mest, det jeg har prøvet at sige, det er, at det skal være en have, hvor det er rart at være, hvor man også kan nyde det, der vokser op. Og det er grunden til, at jeg har taget frugttræer med. Det er, fordi det er fantastisk at gå ud og plukke af sine hindberbuske, solbærbuske, sit æbletræ osv. Og så på den måde nyde alt det, som naturen giver os. Og man kan også sidde i skyggen på en varm sommerdag under træet, og dermed have en rigtig god dag i haven. Krydderurterne, jamen det er med til at give det god smag til maden, og maden har vi så herovre i køkkenhaven, som måske har også meget tid til at gå i, men som det alligevel er fantastisk at få et ud af. Bistadet, det har jeg taget med, det er den biologiske mangfoldighed. Det er fordi uden bierne, jamen så er der ikke noget af det andet, der er her. Og i København, der har vi projektet Bybi,
som lige præcis går ud på at have bistader rundt omkring på skoler, på daginstitutioner. Jeg selv på rådhuset har vi faktisk bier, og der er jo ikke noget i vejen for, at man også som enkeltperson hjemme i sin have kan have en bistad. Så det har jeg valgt at tage med også. Det sidste element, som jeg måske har savnet, det er, hvordan vi skal slå græsset. Og der tænker jeg, at en ting, som jeg måske godt kunne tænke mig, for jeg gider ærligt talt ikke slå græs. Så, og du har så underdraget, det er jo fantastisk. Så der kan jeg se, at jeg kan vælge. Jeg vil sige, vi vidste, at du ville komme. Foråret vil jeg altså være med. Den motoriserede, det er der alle talt ikke nogen grund til. Hvis jeg skal være helt ærlig, så gider jeg ikke selv slå græsset. Så jeg vælger den lille robotplæneklipper, fordi så er der nemlig tid til, at jeg kan slå mig ned sammen med vennerne omkring bålet, og så kan man jo hente sin pose med øl, og hvis du holder denne en omgang, jamen det er jo fint. Men Morten, jeg synes jo, når jeg kigger hen over din have, og du snakker miljø, så ved jeg også, når du har bragt brændet ind i haven. Okay. Morten, jeg kunne lige fange din opmærksomhed. Morten, jeg har lige et spørgsmål til den her stabel brænde. Der er jo mange steder, at man har en voldsom diskussion omkring brænde og miljø og have og så videre. Og det turde du godt at tage ind, selvom du godt måske ved, at afbrænding i haver ikke er alle steder lige venligt. Det er jeg helt med på, men et bålsted, og det med at kunne sætte sig ned sammen med vennerne og sidde en sommeraften og nyde det, det vil jeg godt tage med. Jeg er helt med på, at bålet på jorden måske nok vil være en dårlig idé, også i en tør tid. Men et bålsted, ja, ærligt talt, det skal der også være plads til i min have, det skal der også være plads til i min by. Det synes jeg altså. Du nævnte også her lidt, når jeg kigger lidt bagud her, lidt omkring det her Bidstaden-projekt her i København. Har I god erfaring med? Har I også stødt på nogle problemstillinger, som bier i byen og børn og andet kan give? Eller får det bare super i hånd med hinanden? Det går faktisk super i hånd med hinanden. Vi har oplevet, at bierne er ude på skolerne, de er på pigerskoler, og de er rundt omkring i byen, og det giver faktisk ikke nogen problemer. Til gengæld, så kommer der en fantastisk dronning. Og da jeg har snakket med nogle af biologerne, så siger de jo, jamen det er jo virkelig meget klart, fordi i byen der bliver ikke sprøjtet. I byen der er det mange af de naturlige ting, der er. Så det vil sige, at bierne faktisk har en fest inde i byen, hvor det ude på landet kan være rigtig, rigtig besværligt for dem at få lidt mangfoldighed skal til for at få en ordentlig honning. Så honningen smager faktisk bedst i byen. Interessant. Jeg synes lige at se om, jeg synes lige, vi kan på falderede. Nu fik du lov til at give et bud på egne græsplæne. Det synes jeg også, de andre partier skulle have. Er det også robotklipperen, eller er der nogen, der synes, nogle af de alternative er med motorklipperen, eller håndskubberen, eller håndåret vil være mere rigtigt? Jeg har jo selv den personlige holdning, at hvis jeg lige at sidst skal være lidt politisk, så burde vi have en lov, der sagde, at haver under 300 kvadratmeter må kun slå med håndklipper, eller noget, der ikke støjer. Men Pia, hvad siger du? Jamen robotten det lyder fantastisk, men jeg har faktisk sådan en elplæneklipper, og den er helt vidunderlig og meget, meget, meget støjsvag. Og den kan min søn køre med, uden at jeg behøver sådan at være rigtig bange for, at der sker noget, fordi den virker en smule mindre voldsom end sådan en benzindrevet fætter der. Så synes jeg også lige, at Bent skal have chancen. Jeg er vist kommet for tæt på højtaler. Jamen altså, der er vi jo lidt delt, fordi Pia hun bruger motorklipperen her til sin have, og den plæneklipper jeg bruger, den har du ikke med. Den fylder simpelthen for mig. Det er en havetraktor, jeg bruger 3,5 timer til at slå min græsplæne med havetraktor. Så der er lidt der, som vi siger, der var plads til fodbold, og der er plads til det hele på den have, men det er jo det er en landhave. Og jeg har en ejendom med 10 hektar, der ikke bliver sprøjtet. Så det er jo midt i naturen, bakker og eng og skov og det hele. Så, men jeg bruger havetraktoren. Jeg har prøvet med en elklipper der. Håndklipperen, den er håbløs. Den der lige robot, den kan ikke klippe de bakker og ujævnheder, men der skal mange for til her, hvis de skal ordne min have, men jeg har havetraktoren, og Pia hun har plænklipperen her. Jeg vil godt kommentere Morten på, jeg synes det er en sej måde at købe sine vælgere på det her.
Den er kun overgået af piger, der bad om mit visitkort. Jamen, jeg ved ikke, om der er flere, der har lige nogle bemærkninger, så er der stadigvæk tid til at lige sige lidt. Men ellers er jeg jo enormt glad for, som havemand og passioneret havenørd, at høre, at stort set alle har tanker, interesser osv. for haven. Vi ved jo alle sammen, eller det er i hvert fald inden for mit fag, der ved jo, at det bare at have udsigt til noget grønt, til haven, det er med til både at afstresse folk. Vi skal bare vise dem et billede af et grønt træ, så falder hjerterytmen. Vi skal bare give nogle syge mennesker på sygehusene det grønne areal at kigge på, så bliver det udskrevet 2 dage før, og så videre, så videre. Så derfor er jeg glad for, at interessen er der. Nu kunne vi jo jeg synes, det var rigtig fint, at man også skubbede på politisk sige, at alle børnene skal have adgang i den her nye skolereform ordning til at komme ud, have nogle spændende udarealer, men at grønne måske lære noget om dyrkning, sund mad osv. Og at bruge tiden her med også at bevæge sig, som vi er inde på piger. Det er jo helt også vi snakker om, at bevægelse, det mangler vi. Vi skal alle sammen bevæge os med børns bevægelse mere. Haven er stedet. Og en undersøgelse viser, som jeg nævnte indledningsvis, at danskernes daglige naturkontakt, det er haven, eller det friareal i boligforeningen, man bor i. Så derfor er haven utrolig vigtig. Vi har bare altid undret os over, vi har ikke et talerør for haven, ligesom Naturfredningsforeningen, hvad der er i den anden natur. Det er bare noget, vi har, og det er noget, vi alle sammen er glade for. Vi håber jo, at man også husker det, at der er plads til det. Jeg ved, når I har 2 af Københavns Kommune, I gør meget for, at København også er grønt. Bemærkninger? Jamen, en af de ting, jeg faktisk glemte at nævne, det var jo at rose vores skolehaver, som vi har i København. Vi har nogle helt vidunderlige områder, hvor lige præcis de her børn, som måske ikke engang i deres boligforening møder ret meget andet end asfalt og græs, hvis de er rigtig heldige. For de kan komme hen, få lov til at dyrke, få lov til at opleve, få lov til at løbe rundt og få lov til at være en del af hele det her. Det har vi både i forhold til daginstitutionerne, men vi har det også i forhold til skolehaverne, eller i forhold til skolerne. Og så har vi jo vores Københavns madhus, som jo samtidig med, at de sørger for at udvikle på, hvad det er for noget mad, vores børn spiser i institutionerne, så har de faktisk også et tilbud, man kan komme ned og være med til at dyrke. Jeg var dernede forleden og så deres køkkenhaver, og jeg stod bare og tænkte, men hvor er det tarveligt. Altså, det var så smukt og så grønt og så fantastisk. Og der sagde de jo så, at de havde jo ansat en rigtig gartner til at holde øje med og hjælpe og passe og pleje. Og det er så der igen, at det er nok sådan en assistance, jeg skal have, for at det for helvede kommer til at virke med mig. Jeg vil godt sige, hvis I som politikere vil tage det grønne område lidt højere op på den politiske dagsorden, så er vi sikre på, at vi godt kan finde et rigtig godt tilbud, hvis I overvejer at lave et grønt tag inde på Københavns Rådhus. Og jeg er også sikker på, at det vil genlyde både nationalt og internationalt, så vi kan formidle kontakten til en af vores mange medlemmer, der også kan lave grønne tage. København og grønne tag, det er de vist førende i Danmark. Morten, havde du også lige noget til sidst, eller har du til det selv? Jamen, hvis der ikke er nogen, Bent, hvad med dig? Har du fået sagt det, du vil om haven, og høre om alt det her bysnak? Jo, men altså, vi skal bare tænke på, at Danmark er alsidig, og der er stor forskel på haver. Der er stor forskel på haver i København, der er stor, og så over til Jylland, om man bor i byen, eller man bor på landet. Fordi det er lidt at gøre med pladsforhold. Jo mere plads man har, des mere har man selvfølgelig ikke. Og jo mere alsidig bliver det også. Men jeg har set mange små haver, hvor der er utrolig alsidighed. Så det er et spørgsmål om fantasien. Det sætter ikke grænser for, en brug af have til. Det er bare et spørgsmål om indretning, og det vil I jo alt om. Jamen, var det sidste ord, så vil jeg jo gerne takke Morten Kabel og Michael Aldersen og Bent for at møde op her i dag. Tak skal I have. Hvordan